Hej og velkommen til U2B, Upgrade to Better. I denne video vil jeg vise, hvordan man bruger bordfunktionen i kassen. For at starte, klik på ikonen, hvor der står bordet. Vælg et bordnummer og klik på det. Når bordet bliver grønt, så betyder det, at det er åbent, og du kan begynde at vælge varer. Gå til de andre faner og vælg de varer, du vil gemme på bordet. Når du er færdig med at tilføje varer, gå tilbage til bordet og klik en gang på det. Når bordet bliver rødt, betyder det, at det er lukket. Du kan også vælge at flytte indholdet fra et bord til et andet, hvis kunden ændrer mening, eller hvis noget er blevet indtastet forkert. Alle varer, der bliver indtastet, kan vises på køkkenskærmen eller udskrives på køkkenbåndprinteren, afhængig af, hvad der fungerer bedst for dig. Når kunden er klar til at betale, kan du åbne bordet og gennemføre betalingen som en almindelig transaktion. Tak fordi du har kigget med.